kommer efter dig nu. De hader dig. Jeg hader dig. Alle hader dig. Du stinker. Du er grim og klam. Du stinker. Jeg startede med at have stemmer, da jeg var 5 år gammel. Jeg havde en far, der led af svære depressioner. Det vil sige, at nogle gange var han væk fra hjemmet. Nogle gange var han indlagt, og andre gange kunne han finde på at sidde ved morgenbordet og sige, nu tog han ud for at begå selvmord. Det vil sige, at han kunne væk i en uges tid, uden vi vidste, om han var live eller død. Nogle gange var vi ude og kørte byen rundt for at lede efter ham også. Så jeg var den type, der ligesom sige, der reagerede indadtil, hvor min yngste storebror var den, der reagerede udadtil. Så han blev meget aggressiv. Så man kan sige, at de stemmer, jeg fik på det tidspunkt, de repræsenterede egentlig forældreroller. Så længe jeg startede med at høre stemmer, der var det positivt og en positiv oplevelse. Man kan sige, at dengang i starten, da de var positive, der var det selvfølgelig en stor hjælp og en stor støtte. Fordi de gav mig en masse ting, som mine forældre på det tidspunkt ikke helt var i stand til. Vi tager imod stemmehører fra Odense Kommune, og efterhånden, som der bliver mere opmærksomhed på os og mere kendskab til os, så får vi også flere. Og jeg vil tro, her det sidste år har vi nok taget imod en 15-20-25 stykker, noget i den stil. Stemmerne var positive i den forstand i min barndom, at det var nogen, jeg legede med. Det er nogen, samtidig med at jeg legede med dem, så gav de mig også opdragelse, og det gav mig også kærlighed. Stort set alle, om ikke alle, hører stemmer, fordi de har haft noget svært med sig i livet på en eller anden facon. Så på den måde er Anders jo et helt klassisk eksempel. Hans fortælling om hvordan han som lille dreng led under sin fars psykiske sygdom og sin fars gentagne trusler om at tage livet af sig. Og hans reaktion på at blive overset i det hjem, som jo har været frygteligt belastet. Faren havde det så slemt. Men det er absolut en af de klassiske historier, som ligger bag det at blive stemmehører. Rigtig mange stemmer starter med at være barnets usynlige venner, og på den måde gode legekammerater og nogle hyggelige nogen at være sammen med. Og den måde, de opdragede mig på, det var primært ved, at jeg var i kontakt med andre voksne, og de fortalte noget om opdragelse, havde de med at gentage det flere gange i forskellige nuancer. Dengang, at stemmerne ændrede tema, fra at køre meget på min selvværd og begynde at gå over i de her kidnapninger og mordtrusler. Der gik jeg alene på gaden, hvor de så begyndte at beskrive, at der ville komme en varevogn op på siden af mig. Og ud af den her varevogn ville der springe en gruppe mænd, og de vil så kidnappe mig og køre mig ud i en skov, hvor jeg så vil blive bagbundet. Og så beskrev de så et langt torturforløb. Og efter det, så fortalte de så, altså efter de har beskrevet det her torturforløb, fortalte de så, at når de mente, at jeg havde lidt længe nok, så ville de slå mig ihjel. Dengang jeg iscenesatte mit selvmord, det gjorde det på den måde, at jeg ligesom sad i en meditationsstilling. Og så havde jeg en dolk, og så sad jeg med den foran hjertet. Og det var så meningen, at jeg skulle stikke den ind i hjertet. Kommer efter dig nu. De hader dig. Jeg hader dig. Alle hader dig. Du kommer efter dig nu. Han hader dig. Jeg hader dig. Alle hader dig. Men til sidst ende kunne jeg ikke få mig selv til det. I 2001 blev jeg indlagt på psykiatrisk afdeling i Aarhus, og det var på grund af stemmer. Jeg vil sige, der var jeg brudt helt sammen. Vi tænker jo ikke, at man nødvendigvis er psykisk syg, fordi man hører stemmer. Faktisk er det sådan, at i den vestlige verden, der er det sådan en 6-8% af befolkningen, der kender til at høre stemmer, som prøver at høre stemmer. Og ud af dem er det faktisk kun en tredjedel, som har vanskeligheder med det, som søger psykiatrien og søger hjælp der. Så jeg blev indlagt og snakkede så med en psykiater og kom i medicinsk behandling i starten. Og var i medicinsk behandling i 3 år, før jeg kommer i kontakt med noget, der hedder Stemmehørnetværket, hvor jeg kommer i en stemmehørgruppe og var begynder at arbejde direkte med stemmerne og prøve at skabe en mening i stemmerne. Men nogen har tilsyneladende rigtig nemt ved at få en god kontakt med deres stemmer og få arbejdet videre med dem, og for andre det betyder lidt sværere.
Jeg tror måske også, det kan handle om, hvad det er for nogle ting, stemmehørende i øvrigt har med sig i bagagen, hvor belastet de er af andre svære ting i deres liv. Jeg kan sige, at dengang jeg stoppede med at høre stemmer, der troede jeg ikke på, at der ville komme et savn af stemmerne. Selvom jeg har hørt fra mange mennesker, som har hørt stemmer, hvor stemmerne er enten sagt farvel eller bare blevet væk, der er der opstået et savn. Og det troede jeg ikke på ville ske for mig, fordi at jeg følte, at de var så negative, selvom jeg havde forstået deres budskab. Men alligevel så kom der et savn af stemmerne, og så var jeg nødt til at arbejde med mig selv på en anden måde med det savn. Jeg kunne opstarte en uddannelse igen. Og det at komme ud af psykiatrien også gjorde, at man kan sige, min drømme fik lov til at leve igen. Og det at tænke på, at der var håb forude, og udsigt til en god fremtid, det er selvfølgelig en stor betydning også. Shadows settle on the place that you left. Our minds are troubled by the emptiness. Destroy the middle, it's a waste of time. From the perfect start to the finish line. And if you're still breathing, you're the lucky ones. 'Cause most of us are heaving through corrupted lungs, setting fire to our insides for fun, collecting names of the lovers that went wrong, the lovers that went